få stjernetegn passer godt sammen med stenbukken. Med sin seksualitet er skorpionen i stand til at pirre stenbukkens skæbte passioner. Passioner, som til daglig ligger under overfladen, og som skorpionen er i stand til at trække frem i lyset. Kære, elskede skat. Kæreste, elskede kone. Viv, hustru. Uanset titlen, Cecilie Maria Olesen Christensen, så er du mit etter af. For jer, som ikke kender vores historie, så mødtes vi til en fest, som hverken Cecilie, ej eller jeg basalt set havde i udsigt at komme til. Du blev inviteret om mig, og jeg var reelt set ikke i humør til fest. Jeg havde været til begravelse samme dag, og 2 dage før kørt galt på cykel. Og fået en isting i baghovedet og lignede noget, Freddy Krueger havde leget med. Men heldigvis fandt vi vej til hinanden. Så tilspørger jeg dig, Peter Johannes Christensen. Vil du have Cecilie Maria Olesen, som hos dig står til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende, og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad lykke den almægtige vil tilskille jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Cecilie Maria Olesen. Vil du have Peter Johannes Christensen, som hos dig står til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham, og leve med ham både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskille jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer? Så forkynder jeg jer at være ægte folk, både for Gud og mennesker. Ja, det jeg har set så glad brud. At du endte med at falde for mig, kunne dog godt komme som overraskelse. Lad mig sige det. Det krævede meget arbejde. Jeg er overbevist om, at jeg ikke var en smartass fra Vestegnen. I hvert fald ikke kun. Men jeg tog chancen. Jeg mener, hvad var chancen for, at du skulle falde fra en gravflæb som mig? Og lige chancer, det er sgu noget underligt noget. Hvad er chancen for, at man vinder i lotto? Hvad er chancen for, at man finder en 100-lapp på gaden? Cecilie, du er et fantastisk menneske. Som Shubidua synger det, både klog og køn. Faktisk er du gudeskøn. Jeg kender vitterlig ingen en vej, der formår at give så meget til så mange, uden at gøre større væsen af det. Og jeg er stolt over, at jeg kan kalde mig for din mand. Folk siger, at man skal opleve verden, føle, se alt, smage på livet. Jeg vil se verden. Men kun hvis du er med mig.
another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind. Hang it on a shelf in good health and good time. Tattoo some memories and destiny on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Det gamle ordsprog om, at det, der ikke slår dig ihjel, gør dig stærkere, må man sige holder stik. Vi er stærke. Sammen er vi to noget af det stærkeste, jeg kender til. Jeg elsker dig. Jeg elsker dit skæve smil, når dine kinder bliver røde, og du griner dit lille usikre grin. Og jeg vil aldrig holde op med at kigge på dine bryster.